Som mejeritrainee i Arla arbejder du i en stor dynamisk virksomhed, hvor moderne teknik og kendte mærkevarer bliver en del af din dagligdag. Du får erfaring fra kollegerne og ansvar for produkterne, alt imens håndværket, styringen og teknologien gør din viden speciel. Du bruger hovedet og har hænderne og hjertet med. Du får smag for varerne, de får smag for dig, og mælk, ost, smør og yoghurt er ikke længere bare en del af dit køleskab. Under dit ophold på Kold College dyrkes der sammenhold, dannes venskaber, der nydes, ydes, og der bliver med garanti studeret langt mere end bare lektieplaner. Dit uddannelsesforløb varer 3 år, og du får løn lige fra dag 1. Udover dit collegeophold i Odense, er du i praktik i minimum 2 mejerier, hvor du og dit team kommer i nærkontakt med produkterne og får næse for kvaliteten. Vil du udforske verden, kan et praktikophold i udlandet give dig nye og spændende udfordringer, både på det personlige og faglige plan. Efter dit uddannelsesforløb er du mejerist, og der vil være bud efter dig. Har du større ambitioner, siger ord som mejeriingeniør, levnedsmiddelingeniør eller job i udlandet, der måske noget. Valget, det er frit, og det er dit. Under alle omstændigheder kan vi love dig en sikker fremtid, hvor du kan sætte dit præg på hverdagens produkter. Så tag en uddannelse med holdbare ingredienser. Start din karriere nu og bliv mejeritrainee i Arla.